I dag skal vi spille lidt mere skålbøtte godt. Så måske gør det færdigt i dag. Ah! Wow. Ej, jeg blev Ej. Okay. Whee! The last button! Let's go! Fuck. Og 400! Hold da kæft. Åh, hell nah, hvad fanden er det her? Hvad er det der? Hvad er det her? For dem. Så var det igen. Howdy, cowboy. Oh no. Oh, never mind. Sight. Car. Ja. Åh, sejt. No. Let me come on. Hvad? Nå. Så kan man... Så kommer man... Den stopper der. Så kommer man op. Nej, du skal ikke se billeder. Jeg røver dig! Tak.
Hey, kan jeg lige røve jer? Hallo? Nej! Goddammit! Okay, jeg skal bruge en grøn fucking helium-bag. Det ved jeg ikke, hvor jeg kan. Der er ingenting, jeg ved. Det er over den lille af jer. Nej, hvad fuck er det her herovre? Swim, my slave. Am I where we get friend? No, yeah. That didn't work. Hvor er det, jeg skal hen? Ah. Hvad er det, jeg skal? Oh my god. Nej, det var jo bare til at gøre sådan her. Hvad? Er der blod? Okay, det der det er ikke blod. Okay, godt. Eller jeg tænker bare sådan, hvad fanden? Er der blod? Hvad med dig, den person, der så ikke holder en fucking gun? Kan jeg dog få lov til mig? Trick! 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 Fuck! Ah! Nej, min bil! Min bil! Fuck, nej, det er min bil, det der. Jeg skal ikke sparke mig. Det er i hvert fald noget nyt. Nej, den er fucking nede i vandet. Jeg kan ikke engang få den.
Så kan du over fucking lade være, mand. Nu vinder du der. Du har jeg til 5 fucking på den ene grund, så stop. Smadrer dig. Fuck, okay, tror så. Ja, jeg synes det. Actually also open up here. None of your business, motherfucker. Show them the true color. Okay, okay. Åh, gul bil! Men gul bil. Come on! Oh my god. Jeg bliver så rasende. Nej! Don't fucking hit me! Bitch! What the fuck? What the hell? Hej, hvad fanden er det der? I helvede er det her. Great actually. Holy shit. Sounds like a great one. And I would like to kill someone. Not in real life, just. Hvordan kommer jeg op? Skyd den anden, ikke mig, ikke mig. Jeg kan fandme også godt hoppe op på dig. Okay. Så der synes jeg lige nu skal stoppe. Han gør det nu. Eller en blokkanon til nu. Ja. Jeg er virkelig langsom.
Ew. Fy for helvede. Nej, for det der er mig. Hvor min flotte hat igen. I want my beautiful hat. Åh! Fuck dig! Brækker lige nakken. Nej! Åh, vent. Jeg kan bare fucking slå. Gun. Ew. Det har lige smadret vores... Nej, det er ikke. Det har lige smadret vores... Oh god, hvad sker der? Vent, hvad? Har jeg ikke fået den der før? Ej, der er bare tough streets. Jeg ved ikke, om jeg har fået det. Kom. Lad mig spise din. Lad mig få dine nødder. Det er faktisk nu hurtigt. Jeg fanger hende jo aldrig. Sigurd, hvad laver du? Hvad laver du? Kør ordentligt for helvede. Jeg får en. Break your kneecaps. Højt endelig. Oh god! Ah! Her.
Nej, det var ikke. Spiser den, når det er. Kan jeg gå ind i det? Hvad har du på din tallerken? Hvad fanden er det der? Det er det samme. Det er så det snyder, så. Det kan godt sådan noget. Ja, men det er lidt lige meget, fordi nu har jeg passer på den. Jeg ved, hvor den er lige, og den deroppe. Bare det. Gør de her ondt? Nej. Kig der igen. Og vent. Leave this to the bomb expert. The bomb expert. That's me. Fuck han er fucking noget en rejse. Der er så mange. For helvede. Nej, vent! Nej, vent! Nej! Jeg kan ikke komme ud! Fuck! Nej, jeg hader det bare en film. Jeg hader det. Minefelt! Stop! Stop with the bombs! Han må gerne væltet af fucking bomber hele dagen. Jeg har ting, jeg skal gøre. Okay. Jeg føler altså, der er nye ting i det her spil. Der er masser af nye ting. Der er foto. Der er, ja. Fuck mange ting. Let's go! Så mangler bare 5 mere. Hvor er det de gør de her egentlig ondt? Det gør det ikke. Au! No, it is not. Trollkarl. Blåkarl. Blåbil. Nej, jeg ved allerede, hvilken en jeg ikke har. Og det er den der basketball der. Er det ikke? Jo, det er det. Jeg har ikke den der basketball, og den er så umulig. Seriøst, jeg søger. Men man skal få det perfekt. Det hele skal være perfekt.
er fucking sjov. Så jeg har tænkt mig at skyde døren op. Altså. FBI, open up! Jeg er kort. Bog? Men er som en... Er en bog sådan en sløjfe, eller er det en... For helvede! Hvad fanden er det der? Hvad jeg har det? Ja, perfekt. Har jeg den fucking grimmeste lille så du går supercharge nu, eller hvad? Så har den bare ind. Funny. Oh my god. Jeg kan ikke huske, hvad du skal gøre. Pil, som der mangler en... Ja, den her pil, som der mangler en streg. Og så et E. Og så... ja, en trappe op. Aquamans trappe op. Nej, vent! Eller det der faktisk var det. Og det kan så slappe af. Woo! Sådan. Love at first sight. Nej. Come on. Nej, basketbolden var deroppe. Oh my god. Hvem gider overhovedet have den der fucking tog? Fotofilter. Kommer ikke til at bruge det til noget. Eller jo, men den. Det er sådan lidt at prøve os. Ja. Jeg ved det ikke. Den har jeg ikke set langt.
taking that back. Hvorfor er det egentlig, jeg løber sådan her? Det er så goofy. Goofy as shit. Ah! Næsten. Kom så. Kom så! Kom så! Yeah! Værsgo til. Nej. Bare glem det. Det her det var sådan. Fy for helvede. Jeg fik lige først. Så kan fancy daisy på igen. I'm a cowboy. Oh my fucking god. Jeg kan ikke nå det op her. Hvad? Jeg nåede det! Hold da kæft! Det vidste jeg ikke engang, jeg kunne. Det der, det kan jeg godt nå. Det der, det kan jeg godt nå. Det var lige lidt længere. Lidt længere. Sådan. Woo! Bro, det vidste jeg. Oh my god, er der ikke sådan et spejl, den du har op, som jeg skal ødelægge? Det skal jeg. Gå ned til din fucking kæreste. Gå der ned for helvede. Hey Bride, her, tag noget øl. Tag noget vin. Eller øl, hvad kan du godt lide? Hva? Got her. Got him, boys. Ah! Yeah! Yeah! Jeg gjorde det first try! Fuck yeah! Okay, jeg skal lige købe det her filter og se hvad det faktisk er. Change filter, eller hvad? Det er det der kommer til at stå. Endelig fik jeg den der pro basketball. Den var virkelig svær. Jeg gav op af det. Cute filter. Nej, så kan jeg tage det der sådan. Ej, så kan jeg tage det dress på og det der meget flotte hat. Og nu kommer jeg bare til at dø, altså bare. Nej, hvad er det her? Ew! Nej, har den også læbestift på? Fy! For helvede! Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Nej. Jeg kan godt se, hvordan den så kan. I hvert fald det der cute filter, det er lige i hvert fald fordi jeg tror ikke, det er nogen nej. Men, hvad ved? Hvad? Oh my god, er det lige der? Jeg kan Spider-Man, get down here!
you? Jeg tror du vil tage et billede af mig. Hvad fanden? Tag et billede af mig og min røde bil. De er alle sammen efter mig. Hvad sker? I'll take your nuts. That's fine with me. Nej, jeg prøver lige at brække din nakke. Goodbye. Holy shit. Slap af. Slap af. Jeg er for meget for det. What? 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 Jeg faldt bare lige om. Billede! Ryk dig! Skraldespand. Ow! The fuck not det der? Mor? Fordi jeg sidder lige og filmer. Jeg sidder lige og filmer. Det var langt egentlig, jeg filmer.
sgu da glemt, at der var fucking lave herinde. Ah! Tag billeder af mig, mens. Tak. Nej, jeg har fucking godt en røver, jeg er. Har ikke flere ting? Prairie dogs are in the squirrel family, but we do not send what? Squirrel family. No bird either is quick enough to stop a squirrel. There are more than 250 species of squirrels from here. Den har vi allerede hørt. Smid den lige lave. Vent, det giver mig en idé. Nej, kom her. Nej, kom her. Kom her. Thomas. Dumbass. What the fuck? Oh, you fucking stupid. Well, my mission. No. mangler bare 3. Kom nu. Hvor har jeg ikke tjekket? Har jeg ikke fået nogen af de der? Hvad? That's a mistake. Vent, så bare. Au, hvad fanden? Sådan fucking invisible barrier, eller hvad?
actually starting to piss me off. No! Mohawk. Bam, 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 bam. Regnbuebil! Nej, vent, I'm gay! I'm gay! I have the rainbow car! Yippee! I have the rainbow car! Og men vi tager cute I have the cairn. I am gay. Oh, my rainbow car. My gay fucking car. Stop. Not good. Yes. Now die. Die because you want. No! My nuts! They're disappearing! Jo mere jeg siger det, jo bedre giver det mening med den her bil. Det der er nok det grimmeste hår, jeg nogensinde har set. Jeg er ikke en eller anden emo. Jeg har ingen idé, hvordan man kører den her bil. Er den hurtig, eller hvad? Okay, people secretly faster than us. Lad mig komme ind.
Åh. Hvad er det her? Oh my god! Yes! Yes! Nødder! Giv mig alle de der nødder. Hell yeah. 600! Hold da kæft. Nice. Er det ikke bare lige sådan en ting, som jeg bare lige har glemt at gøre? Her er fodbold. Jeg har ikke engang lavet det. Jeg har en fucking bil! Wow, slap dog af! Hvad er det? You are maniacs. Oh! Touchdown! Oh my god, slap af! Det er faktisk en god ting. De er alle sammen efter mig. Slap af, jeg brænder jern. Touchdown! Oh, hell yeah. I knew it. Oh my god. Scratch him! Kras ham! Jeg har... lige her. Okay, hvad er der så inde i den her, hva'? Wow! Blot. Okay, nu skal jeg så bare lige finde den der. Ja. Fodbold. Hvor det gør det. Woo! Let me eat you. Ah! Touchdown! Field goal! Sådan! Vi kan gå ind og save.
derind. Hvad? Ah! Du lever! Hvad? Jeg har lige brækket din ark, hvordan du lever? Kan man? Den sindssygt, det er grænsen, det er lige mere. Jeg er så lige gang. Jeg er lidt træt. Der. Same game. Nå, det var det for den her video. Husk at like and subscribe. Og så ses vi i næste. Bye!